Produktet bruges til facadebeklædninger, sternbrædder med videre. Overfladen er børstet, så træets struktur fremstår tydeligt og lækkert. Produktet findes i forskellige bredder, 95, 120 og 145 mm. Tykkelsen er 21 mm. Alle knaster er kappet bort, og træet er sat sammen igen. TS Thermotræ er formstabilt, holdbart, bæredygtigt og uden kemikalier. Produktet er naturligvis PEFC-certificeret.